Han hedder Jakob Andersen, og han kommer ind fra scenen herovre. Jakob kender vi fra gamle dage i det københavnske musikliv. Og som bekendt, så vandt Jakob jo en stor talentkonkurrence på Danmarks Radio for mange år siden. Og i den forbindelse udgav han to albums efterfølgende, som er helt fantastiske. Og måske også, der kommer et enkelt nummer fra en af pladerne der i aften. Men vi skal i hvert fald spille noget blues. Jakob, er du klar? Så kan jeg lige, mens Jakob er helt klar, at sige, at vi spiller et sæt med Jakob. Så går vi af scenen, så kommer næste kunstner på, og så går vi af scenen, og så kommer næste kunstner på. Og hvis der så er stemning for det, så kan det være, der bliver et ekstra nummer. Det er det, man har det.